på sædelige dag. Ja, velkommen til Leifes Camping. Livet er camping, når du vil lave så lidt som muligt, så lang tid som muligt. Og i dag har vi to spændende mennesker med i studiet. Vi har to dejlige campingmennesker med i studiet. Leif og Karin Jøften fra Give. Woohoo! Ja, nå, vi kan lige så godt komme i gang med spørgsmålene. Vi har nogle forskellige spørgsmål til, jeg har nogle spændende spørgsmål. Vi starter bare med det første fra en ende af. Leif og Karin, kan I fortælle lidt om jeres campingvogn? Jamen, hvad er for en campingvogn? Det er en super deluxe campingvogn. Ja, Den det er er rigtig dejlig. Det er altid til Gren og Rumme nede fra Posthus. Ja. Selvom campingvognen og sådan. Det er rigtig dejligt at være dernede. Jamen, det er det i hvert fald. Hvor lang er den er? Den er... 7, 43, noget af den stil. Ja. Og så er det med gulvvarme. I kan godt se. Ja, der er gulvvarme. Undtagen lige rundt om seng. Ja. Det er så koldt, at man skal derud af seng om morgenen. Men så træder vi bare lige ud i fodenden, så går det jo nok ud i fortællet. Får lidt morgenkaffe sammen, så det er rigtig dejligt. Ja, det er rigtig hyggeligt. Det er det i hvert fald også tit. Ja, og så er det jo 2 sædegrupper ude i campingvognen, og så er det jo dobbeltseng. Og så har vi egentlig også overvejet at få sådan en ekstra sovekabine til fortælle til nu, når piger og drenge nu skulle låne campingvognen med. Så er det rart, at vi har nogle ekstra sovepladser og sådan. Så ja, og så også når vi har tøs med, så er det jo rigtig dejligt, når de kan være der. Ja, det er super fint. Meget luksus campingvogn, må jeg sige. Så ved du mange ting om, Leif. Ja, det gør du. Nå, men jeg kan godt forstå, at I har hunden med på camping. Ja, tøs er jo med, som jeg også sagde før. Altså det er jo nok mors lille guldkømmer. Det er bare ikke bare sød, det er bare ikke dejligt. Det er simpelthen så dejligt, ja. Det den lille guldkømmer. Ja, Ja, det er en sød lille pur. Det er en sød lille pur, det er det. Nu kan vi høre, at vi skal have en lille reklamepause. Men vi er tilbage efter reklamerne. Woo! Leif is Camping! Van Enkel die gaat pleiten, want hij moet even schijten. Tot zo. Nej, det er sket igen. Du sidder og kigger på en af de genstridige pletter, som du bare ikke kan få væk med almindelig rengøringsmiddel, men vi har en løsning. Camp Clean! Glem alt om genstridige pletter og have en god dag. Camp Clean kan købes i alle fødevarebutikker. Van Enkel die gaat pleiten, want hij moet even schijten. Tot zo. Velkommen tilbage til det sommer, det sol, det søndag, det er Leif's Camping, lige på der camping. Ja, vi går videre med spørgsmål til dig for Karin, det gør vi. Hvad får I egentlig i filmen til at gå, når I går den på camping der? Jamen, hvad vi laver? Jamen, det er bare ren afslapning. Det, som I også siger, så siger jeg altid, så let som muligt, så lang tid som muligt. Godt tyde, mor. Jo, det er ligesom fars motto jo. Og så, ja, står der Bjarne, de ligger jo også nede i stor campingvogn og sådan, og så er der Susanne og Ernst, og så er vi på en nabo nede, og de har også en hund, og Tøsen, den elsker jo at lege der. Ja, det gør den, ja. Ja, men den er blevet god til at komme der. Jeg kalder bare det Tøsen, og så kommer den, når jeg kalder hun, så... Ja, den er rigtig sød, den er rigtig dejlig med på camping. Den kan bare, den løber bare og leger lidt med sig selv. Det er nu meget fint, når vi sidder der på kaffe. Og, altså, vi drikker jo mange liter kaffe om dagen. Ja, det bliver det jo nok til. I længden, ja. Ja. Og så om aftenen, så går vi ind, så har vi jo DVD-afspil, og vi har også fået trådløst internet nu, og jamen der er fjernsyn derinde, og jamen det er meget fint, og vi har faktisk vores egen lille hus derude jo. Ja, det er dejligt. Det er dejligt, ja. Er det rigtigt? Og han virkelig er hyggeligt. Hvad hedder det? Jeg har nået til et spørgsmål mere. Vores tid er ved at løbe ud. Der er ikke mere tid. Jeg får vide Ørtnerne, at jeg har tid til en mere. Leif og Karin, hvor er det, I camperer, som er så fantastisk? Vi ligger nede i en campingplads, der hedder Mørkholt. Ja, Mørkholt Bibelcamping. Ja, det hedder det så ikke tysk.
nu hedder det jo Mørkholt Strandcamping. Mørkholt Strandcamping, ja. Og det er jo 60-stjernet. Ja, vi er rigtig, rigtig glade for at ligge dernede. Ja. Vi har jo fast plads nede på lavland. Ja, og det er så i sommerperioden, ikke? Ja, ja. Og så om vinteren, så flytter vi campingvognen op på Højland, og så ligger vi meget tæt på Dorte og Bjarne jo. Ja, men det gør vi så også nede på lavland. Det er gerne lige ved siden af toiletbygning. Ja. Det er nok bedst, fordi at... Ja, jeg er kommet i den alder, hvor jeg skal op på toilettet om natten jo. Ja, så er det jo rart lige at være tæt på, og så... Ja, og så i nogle uger dernede om sommeren, så kommer der en masse unge mennesker derned, og det synes jeg er hyggeligt. Jeg er måske ikke lige selv ung mere, men jeg synes det er hyggeligt, at de kommer forbi, og man kan se, at de pjatter og leger. Det kan jeg godt lide at følge med i, hvad de laver. Ja, så det er vi rigtig glade for dernede. Det er vi rigtig glade for, det kan vi anbefale i hvert fald. Ja, det er helt sikkert. Så Var det hyggeligt at have med i studiet i dag, Leif og Karin? Det er rigtig hyggeligt, den dejlige campingmennesker. Jeg kan høre, at I er vant til at have campinghabitten på, og vi kan nyde den danske natur, nyde campinglivet, nyde kaffen med vennerne. Det er så hyggeligt, og det er sommer, og det er sol, og det er søndag i det. Hvor er det døjligt. Vi skal til Himmel så blå som fiol, en himmel så blå som fiol. Woohoo! Yes, sir! Hvor er det der? Det er hårdt. Ja. Så er vi klar igen til Leif's Camping. Vi tænder falder ud. Ja. Stop lyden. Filmer den nu? Nej, det er ikke sjovt. Forfald den. Jeg har et spørgsmål, om jeg ikke vil løbe ud. Hvor